Okkara med vår Mads Jakobsen, ja, han doer meir enn å mæta seg. Middelen anna hever han ross, gæs og seier gengar det av trønne. I morgen skal Mads Jakobsen lotteka i en særlig seiakapping, her vekraste seieren skal finnast. Tøyskild setter han seg ved telefonene, og har ringt til en frisør. Han atler nå å vita om frisøren kan jobba seg ved å pynta vekkren til det helt særlige søgningsna. Tøy, det neka som Mads Jakobsen innskjer, så det at hans har vekkror ved kåsen som den allar vekraste i morgenårene. Hallo. Goddag. Det er Mads Jakobsen. Ja. Se, jeg vil lige høre, om du kunne hjælpe mig med et lille problem. Ja, hvad er det? Ja, se, vi har en forudstilling i morgen tidlig. Okay. Ja, og jeg har mit dejlige yndige for. Ja. Som jeg utrolig godt kunne tænke, fik lidt, eller blev peppet lidt op. Okay. Ja, så jeg tænkte, at du måske med et slettejern kunne glatte krøllerne lidt ud, og det er sådan lidt gråt i farven, ikke også? Så hvis du fik bleget toppen og stræbet nogle ben, eller du ved nok, ikke også? Hos et får? Et får, ja. Altså? Nej, men nu må du lige holde op. Hvorfor skal jeg holde op? Altså, jeg er kun lige startet. Hæ? Altså, jeg er kun lige startet. Jeg kan ikke holde op nu. Altså, hvad vil du have, jeg skal lave? Du skal frisere mit får. Nej. Det er en joke, ikke? Nej, gud er det ej da. Okay. Ja, så vi har den her udstilling i morgen, ikke? Ja. Ja. Og jeg kunne utroligt godt tænke mig at vinde. Okay. Ja, altså hvis du kræver dobbelt takst, jamen så betaler jeg dobbelt. Okay. Og hvor skal jeg lave det henne? I frisørsalongen da. Okay. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så kommer jeg med foråret om et kvarter. I dag? Ja, selvfølgelig i dag. Fordi udstillingen er i morgen tidlig. Okay. Ja. Ja, men om et kvarter, siger du? Ja. Ja, hvis du siger halv time. Okay så. Ja, men det er fint nok. Okay. Men altså, det her får, det har 2 lam. Ja, må jeg godt tage dem med? Om du må tage det lam med? Ja, begge lam. Ja, kom du bare. Ja, fordi så tænkte jeg, at du måske havde en høsop til at smide lige ud til lammene, mens fåret bliver friseret. Ja. Men tal jeg var godt. Gående der, det her er Jakobsen. Nej, hvad? Fra Udvar Førja.